gør det ikke. Hej, velkommen til Star Gaming. I dag, der skal vi til at spille noget Minecraft. Episode 2, og jeg har 2 gæster med. Jeg har Oliver, og jeg har Joachim. Og og vi skal spille, som sagt, Survival. Det andet map, som vi havde, det andet map, som jeg spillede på, det var blevet slettet, hvor jeg allerede havde det i huset, og jeg skal til at starte forfra. Men ja, lad os da begynde. Lad os have noget 3, mens. Høp. Ja. Det er bare sådan en byggevideo, lige hurtigt, til at vi får skaffet en ordentlig ressourcer. Det ved jeg ikke. Så ja. Damn, boy. Time to mine. Bare sådan like, oh, be bullshit, I got an achievement, and that is time to mine. Den geschichte. Så se YouTube, jeg skal lige hurtigt noget. Hej. Du får lige Mike, ikke? Hej. Ja, hej, Basse. Hvad laver du? Okay. Så hvad er maddag? Okay. Så kan du sove på? Nat. Så er jeg tilbage i YouTube. Jeg skulle bare lige hurtigt sige godnat til min lillebror, fordi han ringede lige, og det var sådan lidt dårligt til spørge. Oh, fuck. Ja, værsgo, du må gerne få det tilbage. Nå, men ja, hvad laver jeg? Nå. Nej, tak du. Jeg har sgu selv. Din nu. Får jeg også lige lidt. Time to mine. Du må ikke gå derind, det er mit kul. Ellers det er vores kul. Jeg havde hvad? Ja. Pisse, fuck, der er irriterende. Ja, no shit, hvad fuck har du regnet med? Det der står til altid. Så står du ind foran. Du bliver med at gå ind foran, din noob. Nu vil jeg godt få fanden ud af lille noob på kors på Steam, man. Det er helt hjernedødt. Du skal komme med at læsvis. Oh my god. Oh. Undskyld, mate. Jeg hjælper dig. Du kan bare lade mig stå foran mig. slet ikke fordi det er let. Fuck, det ligner bare sådan, der var en sniper, bare sådan like. Fuck laver jeg, ja. No, time to upgrade. Der skete ikke en skid. Jeg fik ikke achievement for time to strike. Hvad skal der ske?
Det har jeg også. Jeg har sten. Jeg er bare sådan ja. Okay. Kæft, det er god camouflering, så. Det er slet ikke derfor, det er bare slet ikke det. Man kan bare se det. Ja, i min drømme. men altså, bare sådan like, hvem sagde noget om ikke drømme? Eller hvorfor fanden hakker du stort, men så hakker du det, og så hakker du det. Altså. Så bruh. Hvad skal der ske for one-tappet der? Men... Jeg kan zombies. Er det? Nå, hvorfor så du ikke på det? Selvom jeg ikke ved, hvad du havde. Du havde den der, du havde den der, så må du også gerne få den der. Så må du gerne få den der. Den der, jo, der havde. Ja. Lol. Jeg har lavet en pig uld. Hot topic. Hvad fuck er det for... Nå, ja. En halv måned, hvad skal der ske for det? Og hvad laver du nu? Du hakker bare sådan, du løber den vej. Ja, jeg går mod nord, man. Det er derfor, jeg går sydpå. Altså, nej. Nej. Jeg får en iron. Fedt, man spag. Ja, forgav, men det er mit... Det er mit iron, nu fucker du af, ellers dræber jeg dig. Og tager ironet. Tak for din pickaxe. Nu tager du min... Fuck, der er meget her. Skal du blive ved mig? Healer mig lige hurtigt, mand, fordi du er fucking irriterende. Okay, det der er faktisk lidt snyd. Gå væk, din noob! Var lidt snyd at heale mig der. Der må jeg altså lige undskylde, at jeg kom til at heale mig. Eller kom til. Bitch. Hvad? Jeg skulle op? Jeg skulle... Ja, okay, og det er bare sådan noget. Stopper du kraftedeme? Næste gang du gør det, så kigger jeg og bare siger, nope. Iron! Så stopper du, mand, og jeg går ind foran og siger, det er dit. Hvem slog mig? Næste slår... Ja, nu står vi lige, okay? Ja, hvis jeg lige hurtigt måtte tage mit iron. Hvem slukker for lyset? Hey! Din pølse. Fuck nu, ej med dig, så jeg kan komme ud herfra! Nu står vi kvitt. Skal du have dine ting eller ej, eller hvad? Hvad havde du? Og du har ikke et skid masser af jern, du havde ikke, for det er kraften mig, der fandt det hele. Det har jeg ikke.
Jeg har lavet mit eget. Og vil du også gerne have din pickaxe tilbage? Som jeg ikke har mere. Hvis du tager mine ting, ikke? Jeg fucking flækker dig. Au, au. Takker, mate. Takker. Må lige få min svær tilbage, mate. Er det min jern? Giv mig det der. Okay, nu tager vi os fucking sammen. Jeg har ikke dit svær, din retard. Det er ham, der har taget den. Nej, hvem gjorde det? Ja, nu tager vi os fucking sammen, og så lader du være med det der, okay? Må du få dit lortestof, altså. Dude, jeg har fucking også mistet mit træ, hvad fuck skal der ske for at blive med at slå mig? Ja, giv mig det! Jeg havde 64, og så havde jeg den... Eller jeg havde ikke... Det var 58, jeg havde 60! Undskyld, Oliver. Niklas, du er ikke med vilje. Og nu er der en, der giver en besked. Nå. Okay, Oliver. Det var det første, der kom ud af mig. Oliver, jeg slår dig. Ja, et spørgsmål. Hvad har du at sige til det, må slå dig? Der gik pickaxen ud. Her, bitch. Nej! Dude, jeg har brug for hjælp! Der stod sådan en zombie og creeper deroppe og bare sådan like holder vagt med, når vi kommer. Ja! Nå, der var kun en zombie, jeg troede også, der var en creeper. Au! Nej, men det gør der masser af monstre. Jeg tror ikke, vi skulle have været gået op i den mine der. Au. Okay. Så står der kraften også en creeper, der bare sådan, like, stop på taget, like, ja, men jeg står her. Jeg er the lead of the business. Jeg tager lige der crafting table. Og så smutter vi. Jeg fik det. Kom så, vi smutter ned mine. Leroy Jenkins. Har du pisset mig lige, mand? Der er en eller anden, der skal skaffe os, hvad det hedder. Ja. Perfekt. Nej, undskyld, mad. Jamen, så tag det. Det er heller ikke en jernpickaxe, du skal bruge for det der. Og en, og det var 2. Det var 3. Gå du væk! 4. 5. Hvad? 6. 7. Tak. 8. Jeg har allerede en ovn. Jeg har en ovn. Ja, men jeg får en bøf, fordi jeg er så sej. Kakker. Hvad skal der ske, for at du får alle achievements? Ikke skulle I hardware. Okay, sæt. Der er ingen, der tager jernet. Ingen tager jernet. It's mine. Jeg skal ikke tage det. Au. Jeg kan lige, vi hittede hinanden på samme tid. Yes. Vi skal allerede faktisk... Nej, der er stadig noget tid til. Nå, så var der en til, der får det der fucking achievement. Hvad skal der ske? Jeg har ikke fået det endnu.
Jeg har kun fået workbench og getting wood. Og check in inventory. Jeg har ikke engang fået time to mine. Eller time to strike. Jeg har heller ikke engang fået Monster Hunter. Hvad skal der ske? Min mor er 3. Du er 3. Nej. Hey, kig på mig alle sammen. Alle sammen, kig på mig, okay? Er I klar? Time to farm! Hvad skal der ske, man? Lige med stræber jeg dig, altså. Hvordan kan det være, du får alle? Har du lige taget noget af mit jern, hva'? Har du? Skal ikke tage noget af mit jern? Nej, det har du ikke. Hey, du skal ikke tage det! Nå! Giv mig det! Giv mig den. Du har taget min iron! Min mor er med. Ja! Ja. Så gør han det. Så gør han det kraftedeme, mand. Jeg har lige lavet en iron pickaxe, og jeg har ikke engang fået noget time to mine eller andet. Altså, bare sådan, like, fuck dig. Tog du lige mit iron? Tak, så vil jeg gerne have tilbage. Skal du være flabet? Prøv at kigge på mig, altså. Prøv at kigge på mig. Prøv lige at kigge på mig, alle sammen. Man er også dejlig noob, mand. Prøv at se her. 3, 2, 1. Achievable! Og jeg har ikke engang fundet noget achievement for det. Nå, du skal kramme ikke hæppe mig. Ja. Det har jeg sgu da. Sådan. Nej, så får du endnu et achievement. Vi skal på rejse. Vi skal på eventyr. Vi skal på eventyr. Jeg kan godt lide, at jeg har råd til et par sko mere. Jeg kan godt lide, altså jeg har bare sådan like, jeg har råd til et par, hvad den hedder, et par jernstøvler mere. Bare sådan like, no. Gider ikke give. Oh my god, har du fundet min mor? Ej, det er også kidding. Ja. Hallo. Joachim. Han dræbte ikke din familie, eller han dræbte ikke din familie, han dræbte dig. Du tog mit kul. Nej, jeg fandt det først. Det er dig, der tager mit kul. Jeg kan lige bare slås om det, siger, så kommer der bare den der. Det var teknisk set, så var det altså mig, der fik det, eller der fandt det. Det er mit kul, din nu. Men fuck dig, hvad skal der ske for det? Ja, alle motiverne. Kæft, du snakker godt dansk i dag. Jeg siger, jeg nakker en ko. Fuckhead! Jeg kan ikke engang ramme en ko! Du kan kratte den tilbage til ham selv, altså. Jeg får ikke engang noget achievement kravtapper, altså. Hvad skal der ske? Det er for sent. Jeg dræber dem alle sammen. Ja. Og du dræber verdenen.
Du har lige dræbt din egen familie. Hvad skal der ske? Du gik ind for en snotten på mig. Hvad havde du? Bare Oliver. Stop. Joachim, hvad havde du? Du har den der, du har den der, den der. Du må også gerne få den der, den der. Ja. Han er dyt, må jeg lige hurtigt sige noget? Nå. Det var min plan. Hey, der er en ko. Her, udover det kun er en tilbage. Au, jeg blev voldtaget af et skelet, løb. Ja, det siger du så lige snart du kommer ned, så står der bare sådan like, you has been slain. Ja. I'm coming for you. I'm coming. Ikke noget? Nej. Kæft, det lyder bare så dumt, det der. Ja, jeg overdriver lidt mere. Jeg var helt lige for alle de der achievements der. Time to strike! Og så siger vi også lige time to mine. 3 upgrades på samme tid. Time to strike, time to mine, getting an upgrade. Nej, det er jo good game jo. Pøs. Kæft, man kunne misforstå det der. Ej, den er tyk. To sek. Hvad er der? Ja, to sek. Vi skal faktisk også til at slutte af nu, faktisk. Vi ses alle sammen. Ja, og IP'en ligger nede i beskrivelsen sammen med min Facebook-side. Og husk at like og husk at subscribe. Ja! Han kommer måske med i næste video, og så begynder vi igen. Så, yep. Så kæft, du kan bare lade være med at gå ind foran. Nå, men ja. Vi ses alle sammen. Mit navn er Mike, og det er der var Star Gaming så. Hej. Kan du ikke engang få noget snak? Der er faktisk 2 shoutouts i det her game. Hvad hedder du? Blodbrødre, eller hvad det var. Der kommer en link ned i beskrivelsen. Og så kommer der og så et andet shoutout til Lolly Gaming. Kommer også et link ned i beskrivelsen. Så ja, vi ses alle sammen. Rest in peace. Ses.